ندخل لنوما. Schlange zum Alarm, ich nur wie sie, aber dann mit von Schlange zu der Tür.
dejligt talende papegøjer. Men dejligt er det dejligt at se så mange tilskuere til os cirkusforestilling. Vi lever her lidt endnu, så I kan se resten af os gode numre.
Thank you.
de heste. Nej, løver. Thank you.
Thank you.
Jeg ser så roligt på, at jeg går ud.